Vi har haft Bremdal Tømrer til at hjælpe med at renovere, og vi har været rigtig glade for samarbejdet. Det er et stort projekt at komme igennem en stor renovering, og derfor er det rart at have nogen, der er pålidelige og nogen, man kan stole på. Både gode indspark og hele vejen igennem på et lavt, som vi gerne vil. Så jeg kan klart anbefale Bremdal Tømrer.